Hä? Hey, iPhone Legends. Ihr Leute, die oder das ist ja mehr. Ja, Moment. Jetzt gefasst ein paar Korrekte. Korrekte, ich bin. Und du für die, ja. Ja. Wenn die nur ein paar die Themen aus der Schlappe dann Blick. Ja, da geht es. Sagt nur, ich kann das Dürrschuss in jede Hütten. Jeg hader også støvsuge. Jeg hader virkelig at støvsuge. Nå, men det skal jo gøres en gang om året. Ja. Så fik jeg så ind og bamme med støvsuget, mand. Den støvsuger, vi har, virker er lort. Man, den er elendig. Og ikke engang støvsuget det hele op, mand. Fuck, den er dårlig. Men nu må jeg jo nødt til at tage bordet af. Ja. Det så tager bordet af og feje. Så feje for helvede, jeg skal simpelthen feje hele huset igennem. Fordi der var lorte støvsuger ikke fungerer ordentligt. Fucking lort, mand. Nå, jeg ved sgu ikke, altså. Vi ses, nu går jeg i gang med at vaske fucking op. Ses, mand. Eller, vi ses, det er ikke farvel. Nå, vi ses til næste opdatering. Så har jeg lige fået vasket op og farvet. Og jeg har ikke fået farvet gulvet endnu, men jeg har fået vasket op og tørret bordene af. Så Jesus Christ. Hold da kæft. Bobby. Så er jeg endelig blevet fucking færdig med at vaske huset. Eller gøre huset rent. Så har fandme bare, hvor det er godt det her, mand. Hvad? Sæt, mand. Håber fandme, du bliver glad for det, lille søster. Ja, jeg vask. Jeg gjorde huset rent for din skyld. For det skulle komme i dag. Så derfor har jeg gjort hele huset rent. Jeg håber fandme, du er glad nu. Bare fjov. Ja, det her er en lort video. Jeg overhovedet ikke viser, at jeg går rent. Jeg bare opdaterer. Jeg ved ikke, om den kommer ud, men det er godt nok. Jeg lægger alle ting ud. Det er lort, den her video. Farvel, like og subscribe.